Så 10 minutter efter jeg var landet derude, der havde jeg fået den sten ud af bremsen, og de var på vej videre på ferie. Drengene var glade igen, og de fik pakket deres bagage ind i bilen. Mit navn er Henrik Mosner, og jeg arbejder som autoredder ved Sydvestdansk Autoshop. Jeg har valgt en karriere som autoredder, fordi jeg godt kan lide at hjælpe andre mennesker. Det er et job med rigtig meget frihed, hvor man kommer rundt omkring i landet. Og jeg tror, at alle genkender den glæde, der er ved at hjælpe andre mennesker, og den oplever jeg hver dag, når jeg er på arbejde. En typisk dag som autoredder starter jeg ud med, at jeg møder ind her på bilen. Og så logger jeg ind på min tablet, hvor jeg får turene sendt ud. Det giver en meget uforudsigelig arbejdsdag, fordi man ved ikke rigtig, hvad der venter en. Det kan være en helt stille og rolig arbejdsdag, hvor du bare er rundt og hjælper folk, der er punkteret og har lidt startproblemer. Til nogle af de lidt mere sådan, spændende dage, hvor man kommer ud med en bil, der holder os med lort ud på motorvejen. Man skal ud og fjerne akut, hvor man kører afsted med blå blink. Som autoredder så er det vigtigt, at man er god til at arbejde selvstændigt. Man skal kunne yde en god og professionel service over for vores kunder. Det er vigtigt, at man både har interesse for at arbejde med biler og med mennesker. Så er det også vigtigt, at man er forberedt på, at man kan arbejde på nogle skæve arbejdstider. Vores kunder har en forventning om, at de kan ringe til os kl. 2 om natten og kl. 8 om aftenen juleaften. Så man skal være forberedt på, at der både er aftenarbejde, weekendarbejde, arbejde på helligdage og også for nogle natarbejde. Det er også et job, hvor man har rigtig meget frihed. Du har en høj grad af medbestemmelse over, hvordan du løser dine opgaver, fordi du er ude på egen hånd, og du arbejder selvstændigt. Hvis du overvejer at søge jobbet som autoredder, hvor du har stor indflydelse på din arbejdsdag, du har en høj grad af frihed, og du får lov til at komme ud og hjælpe folk med de problemer, de står overfor, så skal du bare gøre det.